er Apple Gaming, og det Rasmus og Patrick her. ja, det spiser vi 0602, det er så Patrick, det er Rasmus er for vild, og det er så Rasmus. Vi spørger, hvem der har lavet skinnet, så er det os selv. Vi havde nogle videoer, der rimelig fuckede, så vi har været rundt og grief nogen, de havde ikke særlig gode ting. Altså, vi er næsten lige startet, så vi har kun det her. Så vi har kun det der, så jeg synes det ikke er så snyd endnu. Så ja, det synes jeg heller ikke. Vi har kun oven, der er på. Jeg skal lige hurtigt se FZ Home. Du skal måske også lige unclaim hernede. Nej, jeg unclaimer ikke. Okay. Men så kan vi nemlig tage herhen, hvis vi skal lægge musik og sådan noget. Går vi op nu? 10 sekunder tager det. Fuck det. Jeg lægger lige det. Hvad, kan vi komme op? Ja. Du skal bare TP'ne der. Så det hurtigt. Har vi noget sten? Det har jeg taget. Nå, må jeg lige få det? Ja. Hvis I hører en blæser til en computer, så er det min. Min computer er rimelig fucked. Så jeg kan træde med i det. Så. What does the fuck say? Okay. Skal jeg tage lyset, mens vi er væk? Nej, bare lad det blive. Okay, tilbage det lige. Speed 602. Ja. Og vi har tænkt os at lave, Hunger Games intro, Minecraft og jeg har tænkt os at lave survival games på Minecraft og Speed og jeg spiller noget Need for Speed. Counter Strike og det er så Rasmus, fordi jeg kan ikke spille det, jeg har ikke købt det. Jo, det kan du godt. Hey. Jesus Christ. Hey, der er en edderkop og en et skelet, ja. Ej, skelet. Nej, så dør det inde. Hvorfor dræber du den? Den er fredelig. Har du en bue? Jamen, har du en bue? Nej. Okay, jeg har en pil. Den gemmer vi lige med det samme. Nå, skal vi løbe? Hvilken vej løb vi før her? Der kom vi derovre fra. Okay. Så det er den rigtige vej, vi går nu, tror jeg. Det håber jeg for dig. Ej, det der har vi i hvert fald ikke set. Så vi må gå den rigtige vej. Ja. Hvis I vil have IP'en, man starter med noget brynje og noget jernsvær. Og noget mad, tror jeg det er. 8 kokkelaks. Ja, 6 var det. Nej, det er 8. Ja, for fanden. Nå, 8. Så er den noget 3 også, så tager jeg også den her. Skal jeg ikke bare fortsætte, så kan du hakke noget 3? Jo, det kan du. Au. Shamalam. Så eater jeg lige igen. Og jeg synes, shoppen den er rimelig billig. Det er sådan 8 blaze power for 150, og man starter med 1000 kroner. Man kan sælge derinde, og man kan vote. Og man kan også vote på serveren, og så får man 1500 for hver gang. Så det er lidt nemt at tjene penge herinde. Ja. Man kan også få grisespawner, fårspawner, kospawner, og der var en spawner mere. Kylling, tror jeg der. Og ja, hvis vi skulle spare op til en spawner, så ville det være kospawner, for du får mad og læder. Kan du også høre det torden der? Torden? Ja, der er en eller anden kraken. Stod der i chatten, og der var en, der havde fået et eller andet med en kraken. Nø. Husk, hvis I gør min computer, jeg skal nok prøve at fikse det så meget jeg kan. Jeg er bange lige nu, der er fucking meget torden hele tiden. Hvis I hører sådan en hund gø, så er det min vens, det vil sige Patricks hund. Ja, det er min hund. Hvis I hører hans søster, så er det hans søster. Hvis I hører hans anden søster, så er det også hans søster. Hvis I hører... Nej, hun er på ferie. Er hun på ferie? Mhm. Okay. Kom lige zombie herop, så kan du brænde i fred. Ja, motherfucker! Nu brændte jeg også, fordi den hoppede ind i mig. Ja, så fader det lidt. Ja. Eller noget, den stil kører. Der er bones. Og 2 pile. Der er kun 1 bone. Har du arbejdsbord? Nej, det er slet ikke tilbage. Har du ikke taget det træ, der lå inde i kisten? Jo, der har jeg taget. Men så kan du bare lave et, jo. I know. Det er bare lige en påmindelse.
Og det her det er en hardcore server, hvis jeg ikke allerede har sagt det. Det kan være lidt lige meget. Okay. Han mener med Mr. Mad hurtigt. Ja, det er det. Det er det, han mener med hardcore. Jeg har måske fundet et... når skal vi bo oppe i havet, eller i luften overhovedet? Ja, det synes jeg. Så skal vi så godt ud på sådan en åben hav. Jeg synes, vi kan hoppe ned. Ja. Også fordi, så er der ikke så mange, der kommer. Ja. Efter os i byen cirka lidt i 5. Okay. Så... Ui. Hvis man kan. Patrick. Hvad er du gjort? Ja. Ikke noget. Så vi skulle starte i vandet. Bombekast og bombe. Vil det ikke være bedre, hvis du egentlig hakker sten, hvis vi skulle komme op? Okay. Der er en zombie det havde det nok, men... Pink. Der er en zombie med en enchanted hat. Kom her. Der er en creeper. Nej. Jeg se, Per. I'm on my way. Tilbage. Jeg er så bange for den her creeper. Den er fucking uhyggelig. Du følger efter mig. Jeg skal nok dræbe den. Ja, der er bomb. Zombie. Øj. Det var tæt på. Fuck mig. Hvor zombie. Døde du? Nej, der var zombie. Yes. Creeper. Og blev mig lige timet og teamet og det hele, du ved. What the fuck? Hvem skal en pile efter mig? Det var ikke mig. Skelettet, der står derinde. Der står under et fucking halte. What the fuck? Den ramte mig sgu. Oh my god. Jeg havde lige lyst til at skrive. Brænder. Hvad fuck skrev du? Oh my god. Jeg har lyst til. Jeg døver eller hvad? Hvem slår på mig? Hvem slår på mig? Du landede på jorden, Rasmus. Ej, det gjorde også ondt. Ja. Det begynder at blive nat, kan jeg sige. Jeg synes, det begynder at blive nat meget hurtigt. Står du og beskytter mig, så hakker jeg scenen her. Jeg har et træsværd. Ja, det er fint nok. Skal det hurtigt se her. Skød dig for fanden. Ja, jeg laver lige et arbejdsbord, ikke? Nej, hvor langsomt. I am a big ninja asshole. Du kan også bare grave dig ned og så lave et hul, og så får du lige et lys, og så kan jeg gå videre. Kunne vi også godt bare give mig arbejdsbordet. Jeg vil ved. Hey, Rasmus, jeg vil have arbejdsbordet. Du får det igen. Og du har også fået et lys, ikke også? Ja. Så bare byg dig ned, så behøver jeg ikke at beskytte dig, så kan jeg nemlig gå videre imens. Der er måske et stort hav her. Så der kan vi måske bo. Okay? Eller skal vi gå længere væk? Nej, vi kan godt bo der. Ja, lige til at starte med, hvis vi bliver griefet, så har det bare foregå. Ja. Sådan det. Så laver vi en sæson 2. Jeg har fundet et stort hav. Okay. Jeg skal bare sejle langt væk i havet, så man ikke kan se noget andet end bare havet. Var det ikke noget med, hvis man slog med en knogle, så gik det stærkere? Det ved jeg ikke, det tror jeg ikke engang, det gør. Nå, I kan høre mine klik, skal I bare lige vide. Help! Der står man sgu! Hey, hvad får man for road? Man får... Hver eneste dag, så kan man få 1500 og så 15 levels XP. Nå, det er derfor, du var level 15 til at starte med. Fuck. Ja. Så du har kun votet én gang, og så har du fået 500 kroner på en eller anden. Ja, jeg har votet en gang. Jeg vil ikke blive glad for det her, men det er det store hav der, ikke også?
Mm. De er så måske forsvundet i en jungle. Okay. Så kan vi også komme længere væk. Og så har jeg måske også ødelagt din båd. Fuck dig. Nå. Selv tak. Jeg laver bare en ny. What the fuck? Skal vi se om der er noget hernede. Hvis der er, så kan man lige så godt gå ned og grief. Ej, den hopper jeg ikke på. Det gør jeg så. Fuck. Hvad, fik du sat tiden, eller hvad du skulle? Ja. Hvad er tiden så? Shit, okay. Du skulle ikke sat tiden, har du? Jo, jeg har. Ikke skid, ja. Du har så. Stop den båd! Nej, nu gik den også i stykker. Jeg laver lige et arbejdsbord, det kan jeg lige så godt se der. Tjing! Jeg ved ikke. Det var en båd til mig selv, for jeg har ikke nok til dig. Jeg har nok til mig selv, men ikke til dig. Det var ondt. Der er Superbreaker han. Stop båd! Ej, nu gik den også i stykker. Der er Superbreaker han på serveren. De er stille. Min gik i stykker igen. Din fucking båd gik i stykker igen. Ja, jeg tror der er strøm her. Den vil ikke stoppe, når jeg siger stop til den. Der er også kul her. Hvorfra? Sådan der. Hvis det nu skulle ske. Igen. Men nu prøver jeg lige en anden taktik. For fanden, mand. Det er godt, man kan være bjergbestiger i Minecraft, mand. Jammer. Jeg lavede sindssygt om bjerge her. Hvad hedder det? Hvad tid nu, så? Det siger jeg stadigvæk ikke. Hvad med nu? Hvad med senere? No dot after YouTube. I'm not kidding, asshole. I'm a YouTuber freak. Seriøst, jeg har 5 kanaler eller noget stil. Ja. Du laver bare altid nye, fordi du kan huske koden. Nej, det er ikke koden, jeg kan ikke huske. Jeg gider bare ikke lave flere. Og så laver du en ny? Ja, og så laver jeg måske op til episode 5. Og så laver han en ny. Men den her, den bliver indtil, ja, det bliver jo egentlig bare en hele tiden, fordi du kan ikke gennemføre online. Okay, jo, det kan du faktisk gøre. Godt gennemføre multiplayer. Nej, fuck det. Så bare dræbe dragen. God tur. Ja, vi går derhen som starter. Eller lykke. Tak, for du får brug for det. Fuck, der er mange svampe her egentlig. Den tager jeg. Ej, jordtræ. Jeg har 13 svampe lige nu. Kan det her egentlig, det her sted her, jeg har gravet mig ned, kan det egentlig ikke være vores home indtil videre? Jo, indtil videre. Kan det godt. Okay, så skal vi måske bare lige have vores ting i F-home. Jamen det er det, jeg har tænkt mig at gøre. Jeg så derhen, mens du går videre, så tager jeg derhen, og så er tingene. Godt, fordi så kommer vi nemlig også længere derhen af. Ikke særlig meget, men længere. Hvor meget har du hakket? Jeg har hakket, jeg har 3 gange 64 2. Fuck, kæmpe chok, mand. Fuck, et chok. Ved du, hvad der skete? Først, så er der en kylling, der skræmmer mig for videre sans. Så lige ved siden af kyllingen, der er en creeper. En kylling? Ja, og så lige ved siden af, der er en creeper, der lige springer i hovedet på mig. Nice. Det er sindssygt, mand. Jeg har stadig kuldegysninger. Jeg har 31. Hvor mange svampe skal vi have? Jeg har 40. Det bestemmer du, jeg ved det ikke. Altså, vi skal jo have noget. Unklemme, når du unklemmer.
Jeg hader det der. Jeg hader også creeper, men de er fucking hyggelige. De skræmmer ind for ydersands. Igen. Hvor tror du, det hedder creeper? De lister sig op på en, fordi det er creepy, og så springer det en. Ja, netop. Det er derfor, hvordan tror du, de har fået navnet creeper? Se, den havde du ikke lige tænkt på. Nej, faktisk ikke. Hvordan tror du, de har fået navnet Minecraft? Fordi man skal crafte ting, og så miner man for crafting. Ikke en skide, du løber. Klart. Ja, klart. Hvor lang tid er det nu? Kommer du hjem, Rasmus? Så sætter jeg lige home her så. Ja, jeg sætter lige her på mig så. Ja, god idé. Let's go on YouTube and look up nature like stupid hole. Touch the whole video. Nå, du har sat det på. Jeg kan ikke bare vide. I'm a bad boy right now. Woo! Hvornår går det lige 10 sekunder? Hey, du har faktisk gjort det stort. Ja. Det må være slut for den her episode. Ja, måske ikke. Hvorfor sætter jeg de ting ned? What the fuck, man? Så ja, vi ses. Vi optager næste episode senere. Eller lige om lidt. Nej, ja. Vi ses. Nej, det ved vi ikke. Goodbye. Subscribe. Hej. Like. Subscribe, hvis I har lyst til at se mere. Like videoen, hvis I godt kunne lide den. Like videoen, hvis I godt kunne Og måske lide den. få den til foretrukne, hvis I gerne vil se den igen. Ja. Og ja, som sagt, vi skriver server IP'en i beskrivelse. Goodbye, ses, bitches. Hej hej. Det skal ikke tage for sjov. Jo, skal. Hej hej. Bye.